Lukas, Lukas, rolig. Lukas, spil med! Lukas, træk ud af! Ud af! Ud af! Lad os komme lidt op, gud, lad os komme alle op. Lige ned, lad os komme op. Rydden! Lad os komme op! Der er en lille plads. Presse. Kom bare, Lukas. Kom nu bag det, Emil. Presse bag det. Ja. Yeah.
lidt tid på sig. Bræt foran mig, bræt! Bræt fuld! Giv ham! Bræt! Op, Lukas! Lukas, stå op! Nej! Han er med til! Du må han ikke, Lukas! Det er det, han skal lægge. Fart kort! Lukas, ud af, Lukas! Ud af, Lukas! Ud af! Jeg hørte det ikke. Ja, tag nogle meter fremad, Kjeld, så. Tag nogle meter fremad, Conny. Lukas, ud af igen, Lukas! Kom ind, Lukas! Tæt på. Spiller kasser. Kom! Ja! Kom her! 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 Kom
Dani, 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 zieh mir aus wie gewinnt, oder? Ja, komm mal mit! Dani!
Ja, gutta. Ja, så skal vi vise os. Tempo Dani. Dani, vi skal spille ind på den der. Så kommer du tættere på lille foden der. Du må aldrig vente spille på os. Okay.
Vai, moço, vai, moço! Okay.
Der står tættere på, tættere på, der står. Tæt på, thank you.
Ja, skutter. Nu skal vi lige se, hvad der sker. Oscar, op. Op, Oscar. Og der er sådan en skud nu, Oscar, i forhold til nu, jeg har en løn. Yes. Skud på tieren. Herfra, bare lidt. Ja,
Jeg skal lige støtte. Nej, så stor er den ikke. Den er ikke særlig stor. Nej, nemlig. Den er ikke særlig stor. Det gjorde vi i hvert fald i videre. Du må ikke engang have efter. Hvad? Nej! Det er jo en kald. Ja, det er meget din fod. Det er meget din fod. Jeg kan ikke kigge lige bag her, lige bag her. Så prøv, tæt på, tæt på, tæt på. Hvad er så først, jeg kommer fra? Så jeg kommer. Dommer, kan vi bytte en gang? Markus, kom en tur. Kasper, højre kant. Pause.
Støt ham derovre, gutter! Støt ham, Kanton! Vende, Valde, Valde, vende! Find nu en rundt her!
Der er en, der har vejret. Hey, Dani, bag dig! Der bliver mange fejl alle væk lige nu. Ja, det er
op. Vent bare, kom. Vent dig. Kom så. Du har kommet så mange mål på hovedstedet på hjørnet. Nej, det er ikke det. Det er surrealistisk. Kom igen, dreng. Vi er heldig, det skammer. Jeg tror generelt bare, det gælder alle slags fodboldkamp. Der er så mange dødbold i dag. Det er Vent, Thank you.
hen, venner. Kom nu op i september, pokker. Kom nu. Hvis nu er der noget plads herinde, gutter, vi har noget plads herinde. Der er to skridt væk, Kæmper. Du gas. Kan vi skifte en gang? Ja, det er dem, der venter. Kan vi godt skifte? Ja. Karl, kom en tur. Markus, du går ind. Hvor lang tid er der? Vent nu. Vi er måske farlige, de var for hate nu. Det
Godt løs, gutter.